Vi står her på den anden side af en A-turnering for jeres vedkommende, AK Pimp. Har I ledet op til, hvad I kunne? Ja, vi ledte jo op til vores ikke seed, men vi slog seedet hold ud 99 damage. Og så lidt mystisk mødte vi allerede ATW, 3-2 af dem, i anden lower bracket. Som blev en meget, meget tæt kamp. Jeg troede fandme, vi havde den, men så lukkede de os lige ned til sidst, og så tabte vi 16-14. Og dit eget spil på den her turnering, nu ved jeg, at din sidste Source-turnering hørte jeg sidste år i 2008. Ja. Jeg ved, du har spillet 1,6 i her mange år efterhånden. Ja. Hvordan har det været at spille Source? Det var super fedt. Scenen er 1000 gange mere venlig, at man snakker med alle. Også selvom det er et C-hold, man møder, så snakker man stadig med dem. Det ser man sgu ikke i 1,6. Så folk er glade, at man sidder og mobber lidt hinanden i kampene, hvis man laver noget nice. Så det er dejligt. Og nu sagde du, at I var på vej til nye projekter hver især, og at det her det ikke bliver et fasthold. Vil det sige, at det er slut for Lucanzo i Source? Nej, jeg har fået et par enkelte tilbud, og der er også nogen derhjemme, som vi havde snakket fra frem og tilbage allerede. Så nu må vi lige se, nu bliver det jo sommer, og ny stilling på arbejde og kæresten og lidt af det hele, så vi må lige prøve at se, om der kan være tid til det. Det vil sige, at du skal finde tid til kæresten, fordi Source, det er der jo tid til. Ja, præcis. Hun brokker så lidt. Så skal det jo være. Hvis vi ser på selve turneringen her, hvordan har det været at være til The Blast indtil nu? Er det et hyggeligt event, og det er et godt event her? Jeg synes, det er rigtig godt. Nu har jeg ikke sovet, så det ved jeg ikke, hvordan det er. Men selve stemningen i løbet af dagene, de har været rigtig gode. Hvordan er hotellerne i Røde Kro? De er rigtig gode, faktisk. Der er god morgenmad, og man sover i fred og ro, så det har været super dejligt. Fantom. Hvis vi kigger lidt på hvad får du tiden til at gå med nu her? Du røget ud før 3 næsten. Klokken er lidt over 4. Du står ved en event, hvor der er så 8 timer tilbage. Er det druk? Er det det, der er tilbage? Nej, for jeg kører jo senere i aften, så jeg skal nok kun have en enkelt, men render rundt. Lige før sad vi ude for en halv time, og snakkede med mates, og nu bliver jeg spurgt, om jeg har lyst til at kommentere lidt Source, så der er masser af ting at lave. Perfekt. En sidste ting her. Ja. Kommer vi til at se dig på et hardcore hold? Skal du prække på den anden side af sommeren? Og nu har fået styr på damen og sat hende ud på et sidespor. Du har fået styr på jobbet og fået sagt op. Hvad skal du lave? Jeg vil rigtig gerne. Jeg savner at spille computer, men mit problem har altid været det med tiden at finde det. Jeg ved det ikke. Det kommer også meget ind på, hvad jeg spiller med, for jeg skal spille med mates. Hvis jeg spiller med folk, hvor jeg er rigtig dygtig individuelt, men som hold og socialt, der fungerer det ikke, så kan jeg ikke, så bliver jeg sur. Så det kommer lidt an på, hvem der tilbyder, og hvad der sker og sådan nogle ting, men jeg håber det. Vi skal i hvert fald have et held og lykke med det hele, og have en rigtig god event og god kommentering. Mange tak.